Jeg hedder Peter. Velkommen til. Tak for det. Jeg hedder Peter Møller. Jeg er football service manager i FC København. Jeg står for en masse praktik og logistik omkring førsteholdet, og er tovholder for vores samarbejde med Comwell hotellerne rundt omkring i Danmark. Og så starter jo nede i lokale B hernede med bespisning. Og gutterne er allerede gået derned. De kender vejen. De kender vejen, jo. Vi går brug af Comwell så ofte vi kan, men i særdeleshed på vores udbaneture i Jylland, hvor at vi oftest har en overnatning, og der giver samarbejdet med Comwell super god mening. Vores planlægning starter lige så snart, at vi har en idé om, at vi skal på tur. Også selvom vi ikke måske har nogle konkrete datoer, så sætter vi en lille forespørgselsballon ud for at høre, om der er plads. Selvfølgelig, når vi ved nogle konkrete datoer, men det kan samtidig være mange måneder frem i tiden. Det kan være med få ugers varsel. Jeg hedder Flemming Poulsen, og jeg er direktør her på Comwell Hotellet i Aarhus. Og vi er et hotel med 240 værelser og 18 mødelokaler, en bar og en restaurant, og lever af forretningsfolk og kombineret med feriegæster, der kommer i weekender og i ferieperioder. Jamen, samarbejdet har jo faktisk fundet sted i flere år, og vi er utrolig glade for det. Altså, som nævnt før, så er vi jo et hotel, der primært lever af forretningsfolk. Så når der kommer sådan en gruppe af elitesportsfolk, så er det sådan et dejligt afbræk til vores hverdagsgæster, som mere er dem, der kommer i jakkesæt og spacerdragter. Så vi er meget glade for samarbejdet med FCK. Når FCK kommer her og har nogle ønsker, så sætter vi med det samme en kontaktperson på dem, vores meeting designer. Et koncept, som vi har i hele hotelkæden, og som simpelthen går ud på, at man har en personlig kontaktperson, som sørger for at formidle alle de ønsker og behov, man har under sit ophold. Og den person sørger for at følge holdet, når de er her, lige fra de ankommer til de tager afsted igen. Så det er en af de værktøjer, vi bruger for at sikre os, at man får det, som man forventer, og måske endda lidt til. Samarbejdet med en meeting designer bliver jo også bedre og bedre fra gang til gang. De kender vores ønsker og krav. Vi kender deres ydeevne, hvis man kan sige det på den måde. De ved præcis, hvad de står for. Det rigtig gode ved at være allokeret en bestemt meeting designer er jo, at udover at de kender vores ønsker, hvis der så er noget, som ikke lige er som aftalt, eller en eller anden måde falder ud på skiven, så bliver det lynhurtigt rettet op på, med fuld forståelse for, at det selvfølgelig skal være, som der aftales. Og så bliver det ligesom ændret, og næste gang, så sker det ikke igen. Vi lever jo af at imødekomme de ønsker, som vores gæster har. Så da vi stiftede bekendtskab med FCK første gang, så var det jo en topprofessionel organisation, der bestemt vidste, hvad man ville have, og hvilke forventninger man havde til et hotel. Vi i FC København stiller jo store krav til os selv, har en høj faglig stolthed, og det er jo selvfølgelig også noget af det, som vi søger ved vores samarbejdspartnere. I særdeleshed Comwell løfter den del rigtig godt. Ja, sådan. Man lagt til, at jeg ringer lige til Møller, og så fikser Møller det. Man er jo kommet her igennem længere tid, og vi oplever, at man har en meget hjemmevandt adfærd her, og det er jo for os, at det er den ideelle gæst. Det er, at man for det øjeblik, man træder ind på vores faciliteter, at man føler sig hjemme, er afslappet og går ud af døren med et smil og har lyst til at vende tilbage. Der er flere ting, vi lægger vægt på. Blandt andet er det ikke bare en overnatning, vi booker. Det skal være et sted, hvor vi får lavet batterierne op, da vi oftest er der en aften eller et døgn før en kamp. Så det er vigtigt, at det er høj kvalitet. Det er et hotel, som har en høj standard, god forplejning og giver både spillere og stab en følelse af at være hjemme, selvom de ikke rigtig er hjemme. Den måde, vi sikrer ro på, det er at sørge for, at vi har nogle bestemte områder af hotellet, som er allokeret behovet hos FCK. For eksempel det her med, at når man spiser, at man kan sidde i fred og ikke sidder i vores offentligt tilgængelige restaurant, men man har sit eget område til det, både til aften og til morgenmad. I menu for et high performance team er jo meget ris, pasta, det er kylling, det er fisk, det er salater. Og det kan jo laves på mange forskellige måder, men der er noget i kosten, som selvfølgelig for topidrætsfolk er meget vigtigt, og som er et krav, at køkken de forskellige steder, vi kommer, også har en faglig forståelse for, at det er et hold, som skal ud og yde, og dermed også er mad og forplejningsdelen en vigtig del. Det samme med taktikmøderne, at de bliver afholdt et sted, hvor der er fred og ro, og i nogle dertil indrettede lokaler, at det ikke er noget, der foregår i et hjørne af restauranten, men i et professionelt mødelokale. Er vi enige om det? Godt. Det samme med massagefaciliteter, at der er plads, og at man har fred og ro til det. Så vi har heldigvis nogle faciliteter, der gør, at vi kan imødekomme de særlige behov. Det FCK har til fælles med mange af vores andre gæster, det er, at vi vil helst have, de går ud af døren med et smil og får en god oplevelse under hele opholdet og efter opholdet, sådan at man har lyst til at komme tilbage.